Jamen her fra Hockeymagasinet, så har vi udledt efter Fan of the Day, og her på åbningsdagen har vi jo fundet en dansk fan, som har lidt kostyme på, hvis vi kan kalde det. Et fantastisk outfit, og først og fremmest, hvordan er det kommet til, at du står i det kostyme der? Jamen, tak. Kilden, den er fra en tur til Edinburgh. Jeg skulle have en kilde med hjem. Så skulle den bare bruges til VM, da jeg fik evnen med hjem. Og dommersupporttrøjen, skandaledommer, står på ryggen. Det er opstået i 2003 på vej hjem fra Tampa, verdensmesterskabet over, hvor min kammerat og jeg lige pludselig kunne gå mere regelmæssigt til hockey her. Og vi gad ikke bare en supportertrøje med et sjovt rygnavn, så der blev købt dommertrøjer, og min kammerat insisterede på, at det skulle være hoveddommertrøjer. Så jeg sagde, ok, det skaffer jeg. Og så hedder vi også skandaledommer. Vi blev svinet til den første kamp, hvor vi optrådte i Rødovre med dem. Og kom så 10 dage senere, hvor der var en hjemmekamp i mellemtiden. Og der var stemningen bare vendt 180 grader, hvor folk sagde, hvor fanden var I en tirsdag, der kunne vi have brugt jer på isen. Og siden da har vi bare kørt ud. Der er ikke nogen, der er i tvivl om, at vi er Rødovre fans. Og som en sjov bibemærkning kan jeg sige, at vi tog vores første udbanetur til Odense cirka en måned senere. Der blev vi efter kampen af Odense Support stemt ind som dagens supporter, fordi jeg simpelthen ikke var i tvivl om, hvem vi holdt med. Vi kunne høres på trods af, at de var 600 i den ene ende, vi var 6 Rødovre tilfældninger i den anden ende. Jamen, så er det jo ikke helt tilfældigt, at vi også har valgt dig i dag, jo. Men du har også noget på hovedet. Det ligner en halv næseuge, og det er også en speciel historie. Det er da en hel næseuge, og den har rød-hvide striber. Det kan da ikke være anderledes. Jeg har godt nok andre hovedtøjer, der kan bruges, men man skal jo variere lidt, siger de jo. Så det blev den her i dag, og den er udelukkende valgt på grund af farverne. Du siger selv, jeg kan godt lige hive den frem, så der måske er en chance for, at andre også kan følge med i, hvorfor. Men rød-hvide striber. Det æder med mig altid godt. Du siger selv, at Tampa der var det første VM, vi var til. Har du været til nogen siden af det her? Ja, jeg vil sige, at dengang det er mit 12. AVM, hvor jeg er ude og støtte. Det eneste, jeg har manglet, det er to gange Moskva, en gang Riga og en gang Minsk. Men ellers har jeg været med på alle de andre. Det er jo det, man kalder en rigtig fan i hvert fald. Og nu står vi lige her kort før face-off til den første åbningskamp mod Tyskland. Et gæt på kampens resultat. Jeg håber på en 3-2 sejr. Jeg kan godt leve med, hvis den først kommer i overtid, men jeg tror faktisk, at Danmark vinder i dag. Optimist er man jo altid, ellers er man ikke en ordentlig fan, synes jeg. Men det skal ikke være nedladende over for folk, der har en anden mening omkring det. Men jeg er her, fordi jeg tror på drengene. Jamen, det er vi flere, der gør, og vi håber på, at du får ret. Tak for tiden. Ja, velbekomme.